Du se her, Carsten, i modsat den store sofa, som vi viste før, der har vi sådan en lille sød sofa, synes vi selv her, som ikke er så ikke fylder så meget, og ikke så bombastisk som den anden. En toeren, hvad er det? En toeren træer? En toeren træer, ja, lige præcis. Må vi tage plads? Lad os prøve at sætte det ned. Fordi jeg synes, du har ekstra, du fylder godt op med puder. Og jamen, det er jo så en god detalje, man har, fordi at tit det, der er svært, det er at finde den rigtige sædedybde til folk i en sofa. Ja. Og der fylder jeg altså ekstra lændepuder med her, så hvis man ikke har så lange ben, så er det altså rigtig rart at komme ind lige og få den støtte der i lænden. Og der kan du bruge lændepuden også til at justere sædedybden lidt. Ja. Og man sidder jo rigtig godt. Det er en sofa, man sidder nede i, det er ikke en, man sidder ovenpå. Det er sådan en rigtig hyggesofa. Det er tæt på en lænestol, man kan brede sig lidt. Lige præcis. Og igen, vaskbar og alt vaskbart, det her. alt kan tages af og vaskes. Ja. Glasbordene, er det stadigvæk er det et hit? Jamen det er det. Det er begyndt at komme tilbage igen. Ja. Her har vi jo en rigtig tyk glasbordplade i en rigtig god kvalitet med facetslebende kanter og hærdet glas. Det er hærdet glas? Ja, det er det. Hvis nu er børn eller familie med små børn, sådan det riser lidt legetøj og sager. Ja, men det tager ikke imod. Men altså, man skal selvfølgelig ikke sidde med en skruetrækker og sidde og rise ned i nej. Men det er, når vi snakker glasplader, så er det utrolig holdbart. Så godt. Ja, og det passer jo fint til det her. Hvor er det godt med de ekstra puder, her står. Ja. Vi kan jo godt tage en lille lur. Skal vi lige sidde lige og slappe lidt af? Ja, det kan vi godt. Det er en hård møbeltur, vi har begivet os ud på. Ja. Kristoffer, tv-modul, det er jo vældig flot og sager, men hvor skal vi gennem fjernbetjening, ledning og bånd og DVD'er og så videre? Jamen der er jo også tænkt lidt over detaljen her, fordi når man ser den forfra, så ser det ikke ud som om der er noget skuffeværk i den eller noget, men det er simpelthen lavet så smart, at du har et lille udfræst håndtag hernede i bunden, og så har du en kant, der går i smig 45 grader. Det må man sige. Så lige snart du lige lukker den, så ser det ikke ud som om der er noget skuffedej til den. Nej, det er der. Og er der også her i? Det er der på. Ja, der er faktisk 3 skuffer i sådan en tv-modul her. Så kan vi gemme væk det også der igen. Så er det også igen gemt væk, og kan også bruges til at både stille fladskærmen på, men også at hænge den op på væggen, hvis det er det, man lyster. Okay. Sidste nye inden for tv-modul. Kristoffer, mange spændende og flotte ting har du vist mig inden for møbel, det her nye koncept. Men en ting, jeg ikke synes helt om, den skal være ærlig, det er træ, læder og stål. Ja. Må man det? Det må man gerne, og det er jo også det, jeg synes, der er lidt sjovt ved det. Det er, at man kan mixe forskellige stilarter. Man kan vælge at køre det igennem med træ, man kan også vælge at sætte nogle kontraster sammen, og det synes jeg kan være med til at gøre det rigtig flot. Og mix for eksempel at have noget træ, og have noget stål, og have noget læder. Ja, det er det, du gør her. Og det synes jeg er godt. Så har du lavet huller i stolen. Hvorfor gør du nu det? Jamen altså, der har du også igen en tyk læder her, men du vælger at lave huller i sædet, også for at gøre den mere åndbar. Lige snart du bevæger dig, vi kalder det egentlig også næsehuller, så hver gang du bevæger dig på stolen, så trækker den vejret. Så kan man lave lidt luft i den. Ja, og den er også lavet lidt elegant, stolen, ved at man har duber i bunden af den. Tit så kender man det der med, at man skal ud og købe filtdutter og hammer med en hammer ned i bunden af en stol. Ja. Og de falder jo af, for et godt ord. Men de her, de skåner simpelthen gulvet også, så man ikke får mærker på faktisk lidt silikonagtigt, er det ikke? Jo, det er sådan lidt, det er faktisk noget blødt gummi, som man sidder meget godt fast på stolen. Så det er noget, der bliver siddende. Nå. Jamen, det er noget af det nye. En let elegant stol. Den er jo så lidt mere moderne i stilen, end den stol, vi lige kan gå over og kigge på derovre. Ja, for her er vi på vej over i noget, som jeg er jo gammeldags, men sådan synes jeg jo, det er stof, træ. Det er jo også en rigtig flot løsning. Ja, og med armlæn, ikke? Der har man jo så armlæn i, og der kan vi jo prøve, når man sætter sig på den. Den giver jo en utrolig god lændestøtte også som en stol. Ja. Og der kan man jo sidde og slappe lidt mere af, når du har armlænen også. Så man bliver længe ved spisebordet? Det gør man. Det er der ingen tvivl om. Gammeldags så skulle man over i det bløde, sagde man jo altid. Ja. Over til kaffen og cigaren. Ja, lige præcis. Og det kan du sagtens sidde og nyde i sådan en stol. Den kommer man også i den der. Ja. Så, og det er jo stadigvæk sidste nye, altså det er inden det der. Og det er massivt træ også lavet med fingersamlinger, som man kan se, hvis man zoomer lidt ind på den. Er det tappet, eller hvad siger du? Det er tappet, ja. Det er tappet med fingersamlinger i massiv valnød af det her. Det er valnød, godt. Og det matcher jo bestemt til bordet der. Det matcher rigtig pænt til det bord. Så hvis vi skulle handle, altså, så bliver det der. Det bliver altså ikke det. Jo, bordet kan jeg godt lide, men en stol, det bør man ikke om. Men det er godt, der skal være en til enhver smag. Ja, jamen det skal der da. Du skal jo have noget alsidige på hylderne her. Det er nemlig det. Godt.
Christoffer, er det så det sidste nye inden for hvilestol, du har fået mig anbragt i? Ja, nu ligger du rigtig ned her, Carsten. Ja. Jeg kan jo justere den for dig, så du kommer lidt mere op og sidde, hvis du vil. Okay. Den er jo fuldstændig trinløs og justerbar i ryggen. Ja, og nu har jeg så fået lov i dag at have skoene på. Det har du. De ser fine og rene ud, så det får du lov til. Så det er i orden. Men det er noget af en puff, er det sådan, man kalder den? Det er en stor puff, som er så flytbar, og den kan jo bruges til at sætte op til en stol, den kan bruges til at sætte sig op af en sofa. Det giver mange muligheder. Ja. Men man er jo godt nede, man er jo ikke sådan armlæn i normal højde, man er jo nede. Det er man er nede og kan ligge og slappe af og ligge og se en god film eller fodbold, eller hvad man nu ellers vil. Ja, og så det du gjorde her, ryggen kan... Den kan komme helt ned, og hvis du vil tilbage og hvile, så kører vi dig bare tilbage. Ja, okay. Men hvad er normalt med møbelbranchen? Så får man et flot katalog og sager, men her det er sådan et postkort. Er det, hvad du har at byde på? Ja, det er sådan set, hvad vi har valgt at bruge penge på, fordi vores hjemmeside er ret informativ. Man kan gå ind og se vores møbler der. Og ellers kan man komme ned og opleve det hele på nærmeste hold nede i showroom. Ja. Så vi giver et postkort med, hvor man lige kan huske hjemmesideadressen, og så er det ellers dagen og se, hvad der rører sig. Hvad der er. Ja. Godt. Jamen, Christoffer, det har været spændende og hyggeligt at være rundt og se dit nye showroom her. Så held og lykke med forretningen. Mange tak, og det var en fornøjelse at vise rundt. Ja, jamen tak. Vi må se, om vi kan få handlet. Men jeg kan se, at der er kunder over i den anden afdeling. Så jeg tager mig lige en lur her. Det er godt, Carsten. Ja.